Hej, og jeg er i skole lige nu, og der er frikvarter. Hej! Det er en af vores venner, ham den anden. Ja. Ja. Men der er skoletid lige nu. Vi er ude i frikvarteret, og vi hygger os rigtigt. Ja, det er mig, der plejer at være med. Vi taler lidt om Minecraft. Vi har nemlig planlagt, at vi snart skal lægge nogle Minecraft-videoer ud om Gunshowcraft. Det er ikke det hedder. Nej, det er ikke. Der er noget andet i starten. Nå, pis det. Ja. Det gør jeg tit i videoer. Ja. Jeg har lidt kakaoskæg. Nej, mælkeskæg. Du siger ikke så meget, hvor de ikke hører dig. Jo. Ja, jo. Hello, kitty. Hello, kitty. Den dummeste, det er nok William. Nej, jeg hedder Victor. Han hedder Dumper Victor. Ja, men det er lige vores video. Og vi ses. Kom, dreng.